Seriøst. Så lad os vise. Jeg skal vise. Den lugter ikke særlig stærkt. Eller også. Nå, Vi starter. Kasper, nu prøver vi lige at tage en tid, så prøver vi lige begge to at smage. Nej, Emil, det gør vi ikke. Nå, vi har fået skrevet noget. Emil, han har fået skrevet færdigt. Der står rib og raring, et eller andet. Warning. Det skal nok blive godt. Ja, fordi den er lort. Ja, den smager pis. Okay, laver vi en combo mere sammen, eller begynder vi til battle nu? Vi begynder battle. Speedrun. Okay, jeg skal lige finde ud af, om det er den her, der smager dårligt. Ja, ikke speedrun. Jeg skal lige finde ud af, om det er den her, der smager dårligt. Er du klar? 3, 2, 1. Her er den. Den overdøver hele smagen. Ingen tvivl. Ej, den er altså klam. Og du satte med en cola der. Ah, det er sgu da dig. Hvor meget cola har du til? Du har ikke lavet noget dårligt. Okay. Og vi begynder på vores battle. Nu. Speedrun. Okay, hvad er den der egentlig? Nå, det er vandmelon. Okay, ikke speed endnu. Vi skal lige prøve at smage en af dem som undtagen den der, så vi lige ved, hvad de smager af. Nej, vi ved jo godt, hvad de smager. Vi har jo smagt. Nej, vi har ikke smagt. Det er meget. Ja, det er klart. Det er alligevel ikke. Vi har ikke smagt vandmelon. Okay, vi tager lige en vandmelonsmagning. Ja, vi skal lige finde ud af, hvordan den smager. Hvad siger du? Den smager stadigvæk lidt af den der kanel-ting. Nej. Den er meget god. Den er sådan ok, men... Den er rød, når man spytter den ud. Det var min. Den er ikke særlig god. Den er en blanding af brun og grøn, og når man spytter den ud, er den rød. Ja. Det er fordi, den her den er rød. Og den smager sådan lidt... Det er fordi, den her den er rød, og den smager sådan lidt af den lorten. Okay. 5, 4, 3, 2, 1, speedrun. Så. Nu skal jeg finde ud af, hvad du vil have. Hvad vil Kasper? Hvad smager dem her egentlig? Nå, det er kirsebær. Vi må ikke tage dem op endnu. Vi må kigge på dem. Har vi smagt cherry endnu egentlig? Ja, nej. Skal vi lige på at tage den? Stop speedrun. Vi skal lige finde ud af, hvad cherry smager i. 3, 2, 1. Meget syrlig. Den er også rød. Alting er rødt. Okay. Vi begynder. Speedrun. Nu! Hvis du ryster, kan ja. Okay. Jeg beslutter min. Ja, det har jeg også. Nå, ikke speedrun igen. Kasper, din combo først. Min combo, det bliver... Det bliver det der. Orange. Som det hedder Sun Kissed. Og Blueberry. green apple. Det gælder om. Og en coconut. Okay, vil du se min? Green apple. Sun Kissed. Blueberry. Sådan der. Er det kun det? Ja. Okay. Hvorfor den Jeg smager din først. Okay. Et til 10. Skal du vurdere. Og jeg kan lige fortælle min combo imens. Nej, vi prøver lige at smage vores egen. Vores egen? Hvorfor? Bare lige for at se. Bare for en bedømningsting. Okay. Vi prøver at smage vores egen. Okay. Har du ikke smagt min? Nej, ikke nu. Smag min. Jeg smager lige hans. Hvad synes du? Meget syrlig. Jeg prøver min. Den der coconut.
Den giver sådan en smag af. Den lige irriterer mig lidt. Det var bedst i starten, din. Den er kokosnøden irriterer mig sgu lidt her med eftersmagen. Skal du lige smage din? Du kan lige fortælle, hvad der er i din og min imens. I min er der blueberry, så er der sunkist, så er der green apple og coconut. Og i Emils, der er der kun blueberry, sunkist og green apple. Mm-hmm. Vådserviet smager vist faktisk godt smager bedre end coconut. Jeg mange siger, at baby wipe skulle være god. Okay. Jeg tager papir, fordi så skriver vi vores svar ned der på begge to, sådan, så at vi ikke laver svaret efter, hvad den anden har svaret. Ja, jeg starter med at skrive herhenne. Og så giver du mig med den anden side til. Ja. Og jeg folder papiret over et par gange, sådan, så du ikke kan se igennem. Jeg folder lige papiret over, sådan så jeg ikke kan se igennem. Den anden kan du ikke se. Men du folder papiret ud. Du er bare heroppe og skriver. Bare deroppe og skrive. Så lige kan vise det. Jeg tager lige chilien ned, så vi er klar med den til taberen. Okay. Skal jeg åbne? Jeg starter med at sige resultat. Ja. Okay. Åbner. Svar resultat. Okay. Jeg starter. Mit, det var 4. Ja. Jeg havde virkelig din eftersmag. 4. 4. Så tager vi en hver. Så tager vi tager ikke en hel. Jo, vi tager en hel hver. Det er uafgjort, vi tager en halv hver. Nej, vi tager en hel hver. Vi tager en hel hver. Vi tager en halv hver. Vi tager en hel hver. Halv hver. Hel. Emil. Okay, vi tager en hel. Jeg tager den her, fordi jeg... Er det dit Apple Watch, der? Ja. Det er det. Jeg skal lige prøve at se først, hvad den smager. Hvor stærk den er. Det smager peberfrugt. Fordi det jo ikke er noget til peberkorn endnu. Nå. Jeg tror lige... Ja. Jeg har mig lige en green apple. Ja. Hvis jeg ikke cheater selv tit. Gør jeg rimelig tit. Men jeg kan ikke lide den. Den er ikke stærk. Jeg tager en 7-Up. Jeg tror den sidste 7-Up. Kan du bare lave alt det? Så tager jeg bare orange. Jeg har også taget en orange og en 7-Up. Så du tager bare den her orange. Ja, okay, fint nok. Okay. 3. Okay, jeg tager nu. Stor bidder tager vi i gangen. Vi tager... Er det sådan et stykke her hver gang? Nej, vi gør sådan her. Okay, 3, 2, 1. Jeg var smagen blev stærkere, når jeg løb længere op. Jeg har ikke mere cola tilbage. Og den er stærk. Jeg holder det ud, selvom min mund står i flammer. Så er en byggepossel. Hvad er det, jeg gør om mig selv, Kasper? Det er det, der kaldes for YouTube. Det ved jeg. Fordi jeg ikke laver YouTube længere. Hvad? Jeg gider ikke lave YouTube længere. Hvorfor? Hvis jeg skulle sætte det hver dag, du sidder også ved græde selv, Kasper.
Det er sygt, det her, Kasper. Hvorfor valgte vi 4? Hvorfor valgte jeg ikke 3? Ja, for helvede, mand. Jeg henter mælk. Ja, det er okay. Løb! Sådan. Mælk. Underholdende. Køn dig her helvede. Hæld op, hæld op. Jeg har lige siddet og danset. Hvorfor skal jeg nu åbne mælkekartonen? Jeg er dårlig til at åbne mælkekartoner i stand, når jeg stresser. Jeg kan ikke engang spise min endnu. Jeg har brugt tiden på at danse. Ej, for helvede, Kasper. Jeg har spist min. Du har ikke spist den hele. Og jeg er stadig i gang med min. Det er kun næsten lige så slemt, som det var for 2 uger siden. Der tog en ske fyldt med habanero-sovs. Jeg var på ferie i USA her for lidt siden. Ja, du var. Der var jeg nede og spise taco. Og så sagde jeg bare... Og så sagde jeg bare sådan... Tabasco og aldrig ingenting. Så fyldte jeg min taco op med tabasco. Ej, det havde jeg fortrudt. Jeg kan give op. Jamen, jeg stod sådan her på, i et halvt minut på hver min taco, og jeg havde 3. Og du puttede alt fyldt på, før du spiste en af dem. Ej, det er sygt, men jeg kan ikke se vores hoveder. Hej! er for høje. Hvor høje? Brænder. Hvor er det der? Jeg har aldrig i mit liv troet, det skulle være så slemt. Men prøv at se papiret, hvor langt den ligger nede. Prøv at se. Middel. Jeg hænger ikke tal mere. Ja, de chukkede lidt noget mælk. Au, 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 au. Jeg henter en lille flæskesylling og underhold. Og i dag, der underholder vi med folk, der brækker sig. Jeg sagde underhold, ikke bræk dig. Jeg underholder med folk, der brækker sig. Jeg tror måske, det her det er lidt klart, men... Kompræs, det er endnu bedre. Kasper. Ja. Ej. Jeg er sur. Men det hjælper. Ej, det er ikke engang vigtigt med mig nu. Hvad er Emil?
Camouflage til 2. Okay. Nej, det er stygt. Hvordan kan en chili være så stærk? Fresh. Heldigvis er det kun 9%. Fedt. Ja, vi bliver slet ikke tykke af det her. 9% fedt, det er slet ikke meget. Man kan stadigvæk ikke se os. Jeg må lave underholdning. Det er mere underholdning. Jeg tror bare også, vi skal til at sige tak for den her video. Ja, fordi vi vil brække os. Og dø Ja. samtidig. Så jeg tror bare, vi ses om 100 år, når vi lige har været på hospitalet. Og vi er døde. Farvel.